Løfter. Løfter, det er noget, der skal overholdes, ellers er der ikke noget ved dem. Altså, man ved godt, de der gange, hvor man kom til at sige ordet is, og børnene havde hørt det. Men det, man talte om, det var ikke spiseis, men det var is ude på vejen. Men alligevel, du lovede, vi måtte få en is. Nogle gange har man lovet det, og så har man haft svært ved at holde det. Andre gange er det bare blevet misforstået. Men løfter, de skal være til at stole på. Bryllupsløfter. Vil du elske og ære i medgang og modgang til døden og skiller? Ja, det skal være til at stole på. Hvis man siger, tja, hvis det går, så går det vel. Nej. Ja eller nej. Man skal kunne stole på løfter. Spørgsmålet er, har Gud også givet os nogle løfter, som A er til at stole på, og B, har vi overhovedet forstået det rigtigt? Han har lovet os nogle ting. Det vil jeg jo sige som præst. Jeg har læst mig frem til nogle ting. En, vi har lige snakket om det med at være børn. Og vi har fået fadervor. Ved at give os en bøn, der hedder fadervor, der ligger der et løfte. Du må have Gud til far. Det gælder dig. Det er ikke noget, som han har tiltænkt nogle særligt religiøse mennesker og særligt fromme mennesker. Han vil have, at vi skal komme derhen, hvor vi af hjertet ved, at han er vores sande far, vi er hans sande børn, og at vi trygt og i tillid kan bede til ham, som kære børn beder deres kære far. Det er et løfte. Og i den bøn er der et andet løfte. To løfter. Det er et løfte om, at han vil være en barmhjertig far. Altså, der findes fædre, som har opdraget deres børn med tør tæsk. De børn, de har det ikke så godt. Der findes fædre og mødre, som har opdraget deres børn ved at vende dem ryggen og ikke tage sig af dem. De børn, de har det ikke godt. Sådan en far er Gud ikke. Han er en barmhjertig far, som vil os. De gange, hvor det går værst mellem børn og forældre, det er jo der, hvor børnene virkelig har gjort noget rigtig slemt. Kan man godt som forældre alligevel elske sine børn? Jeg tror, de fleste bankrøvere stadig har en mor, der elsker. Mor bliver vi. Gud bliver vi. Det er et løfte i fader vores. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Tilgiv os, når vi træder ved siden af. Det er ham, der har lært os at sige det. Derfor er det ikke bare en bøn, men et løfte. Dåben. Han har lovet, at han vil være med os alle dage til verdens ende. Passer det? Nadveren. I fejrer om lidt, der bliver et løfte der, at han vil forvisse os i hjerterne om, at han godt kan elske os, også når vi træder ved siden af syndernes forladelse. Og hvad med begravelser? Vi siger jo noget ved begravelserne, som lyder som et løfte, som om vi tror på, at der venter et evigt liv og en opstandelse fra de døde. Er det noget, han har lovet? Er det noget, vi kan stole på? Passer det? Og Bibelen, det er løfternes bog. Jeg har sat sådan en snor ind her, for at hurtigt kunne gøre det. Her er den delt mellem det gamle og det nye testamente. Det gamle er det største. I det gamle testamente, der flyder en hel masse løfter. Fordi Bibelen, den er ligesom om, den har to dele. Den ene del, den består af de første to kapitler og de sidste to kapitler. De fortæller om paradiset. Og så fortæller alle de andre kapitler om, hvor galt det er gået, og hvor meget Gud længes efter at få lavet om på det. Og det gamle testamente, det er en masse løfter. Vi hørte et af dem. Den unge kvinde skal blive med barn og føde en søn, og hun skal give ham navnet Immanuel. Det betyder, Gud er med os. Det er et løfte. Et profetisk ord, talt for 2700 år siden, opfyldt 700 år senere. Men der er jo to dele. Den ene, det er løfterne. Den anden, det er Nye Testamente. Det er en stor del af opfyldelsen. Altså, alle løfterne er ikke opfyldt endnu. Men løfter, opfyldelse. Profeti om Jesus, Jesus. Det er derfor, vi har to dele til Bibelen. Det gamle og det Nye Testamente. Til spaghetti-gudstjenesten i fredags, der var nogle få af jer til stede, ellers så har I ikke helt alderen til at være voksne nok til det. Det er jo for børn fra... Der havde vi juletræet op.
Og jeg fik faktisk, nu skal vi nok lade være i dag, men jeg fik dem alle sammen til at synge, at julen var lige til påske. Jeg tænkte, det skal vi ikke i dag. Men I kender den godt. Vi plejer jo at sige, julen, det er der, hvor løfterne opfyldes, fordi Jesus bliver født. Men hvad så med i dag? Maria Bebudelsesdag. Nu har jeg noget med. Er der nogen, der ved, hvad det her det er? Der er nogen, der griner. Jeg tror godt, de ved, hvad det er. Ja, der var nogen til spaghetti gudstjenesten, en lille pige, som sagde, at det er en tissepind. Og det er jo på en måde lidt rigtigt. Men ikke en, hun har brugt endnu. Det er en graviditetstest. En graviditetstest. Den vidner jo om noget, som skal til at ske. Det her, det er en løftepind. Hvis først den er positiv, så har man fået et løfte fra naturens hånd om, at noget er på vej. Men det hele er jo ikke opfyldt, bare fordi man har to streger på den her, vel? Det er det, selvfølgelig, at der er 9 måneder, som for nogen kan være vældig hårde. Så følger der en fødsel. Er det hele så indfriet? Nej. For vi ønsker jo ikke kun, at vores børn skal fødes. Vi ønsker, at vores børn skal fødes og vokse op og overgå os på alle måder og overleve os. Det er længslen, som er løftet på en måde i den her. Jo, fødsel er selvfølgelig en forløsning. En stor en af slagsen. Men vi har mange flere ønsker. For livet er løftet. Ikke bare fødslen. Maria Bebudelsesdag er på en måde den her dag i kristendommen. Det er den dag, hvor Gud siger, nu vil jeg opfylde alle mine løfter om at bringe livet tilbage til den her verden. Nu har jeg så et spørgsmål. Hvor mange plejer der at være til stede, når man tester her? Hele familien eller meget få? Meget få, ikke? Nu kan man godt nok ind imellem se sådan nogle billeder på Facebook af dem her. Det er sådan lidt intimt. Og man kan også begynde at se billeder af fostre inde i UV-scanninger på Facebook og sådan. Men indtil for få år siden, så var det altså hemmeligt, enten for dem, der lige vidste det, fordi de vidste. Hele Guds pakke af løfter, den skal opfyldes, og hvor mange ved om det? En. Maria. Hun har ikke fået en graviditetstest, hun har fået en engel på besøg. Og så kommer der jo så et problem, fordi så finder hendes forlovede ud af det. Så er de to, der ved det, men han ved, han har ikke haft noget med det at gøre. Og så bliver det lidt akavet, indtil en engel kommer og siger til ham, det her det er ikke akavet, Josef. Det er Gud, der har gjort det. For det barn, hun bærer, det er Guds søn. Og han skal frelse hele verden for alt det, der ødelægger livet. Og så accepterede han og sagde, så er jeg med. Hun vidste, i 9 måneder bar hun på det, så blev han født til jul. Det er der, hvor vi fejrer og kalder Jesus tydeligst for Immanuel, Gud er med os. At i det der lille barn, der blev Gud menneske, i det liv, han så fik bagefter og voksede op, der fandt vi ud af, hvem er Gud? For det Jesus, han sagde, det var jo så en åbenbaring om, hvem Gud er, fordi det ikke var Josefs barn, det var Guds barn. Alle hans ord, alle hans gerninger viste og fortalte og forklarede, hvad Guds rige er og hvad det er, han vil. Når han kom til folk, der var syge, så blev de raske. Når han kom til folk, som var blevet udstødt af det gode selskab, fordi de havde trådt så meget ved siden af, at ingen andre ville være sammen med dem, så satte han sig til bords med dem. Når han en dag indimellem mødte nogen, som var død, så oprejste han dem fra de døde. Og så sagde han, at det bliver påske, venner. Jeg kommer til at dø for jer. Og det er en del af planen. I skal vide det på forhånd. Det er et løfte, jeg giver jer. Jeg bliver korsfæstet. Og de siger, vel skal du ej? Jo, skal jeg. Men jeg skal også opstå. Jesu, eller Guds løfter om liv, var ikke opfyldt på Maria Bebudelsesdag. Ikke fuldt ud. De var ikke engang opfyldt fuldt ud juleaften. De var heller ikke opfyldt fuldt ud påskedag. Fordi jeg sagde jo, der er ligesom 2 kapitler først, og 2 kapitler til sidst. Og det helt store løfte, det er, at den her verden, som vi kender den med lidelse og ondskab og død og ødelæggelse, det skal holde op. Og vi skal have lov til at komme tilbage til noget, der ligner de første 2 kapitler.
et paradis. Derindimellem står vi nu. Og Maria, hun synger en lovsang, da hun får det at vide. Det svarer meget godt til, hvad der sker i den her positiv, ikke? For de fleste. Det er meget få, der bliver ked af det. Maria bryder ud i en lovsang, og det var den, jeg læste. Hun priser Gud for en stor barmhjertighed. Maria, hun var vokset op i en helt speciel by. Er der nogen, der ved, hvad den hedder? Det er ikke svært. Nazareth. Er der nogen, der ved, hvad Nazareth betyder? Det er lidt svært. Nazareth oversat til dansk, det har en betydning, som ikke giver mening særligt meget for os endnu. Men det betyder rådskudsbyen. Rådskudsbyen. Og det var fordi, man havde bygget Nazareth i tro på nogle af Guds løfter, som sagde, at engang vil Gud lade et rådskud skyde frem af en afhåbet stup, og det rådskud, det skal løse alle vores problemer. Og så de her jøder, de havde givet navnet rådskudsbyen til den her by, de boede i, fordi de var rykket ind et sted, hvor jøderne var blevet fordrevet af romerne og den romerske hær og den romerske græske kultur med olympiske lege med nøgne mænd, der rendte rundt og alle mulige andre ting. Og så prøvede de at fastholde, nej, det her er ikke Guds land, og her skal vi bo. Og så lavede de en bosættelse. Og det synes vi normalt ikke er et positivt ord. Men hvis det er en bosættelse mod tyranner, og det var det, de havde gjort. En by, rådskudsbyen, fordi de måske havde forventningen om, det er hos os, han skal fødes. Og så har de kendt løfterne. Og Maria har kendt dem. Dengang så lærte man altså Bibel udenad. Man kom ikke til gudstjeneste. Man lærte Bibel udenad. Man tærpede. Og til konfirmationen, der kunne man alle 5 Mosebøger udenad. Altså, det kunne man bare huske. Man vidste det jo. Så hun vidste, da det blev fortalt, hvad det var, der skulle ske. Og hendes lovsang, altså hvis man sådan rigtig er bibelnørd og har lyst til det, så kan man sidde og sige, det er det bibelvers, hun brugte, det er det bibelvers, hun brugte, det er bibelvers, det er det. Hun klistrede sin lovsang ind i bibelvers, som alle sammen sagde, nu er det blevet forløst, det som Gud har lovet, det er på vej i min mave. Og det er helt store ord, hun bruger. Det er det ord, som kan forvandle dit liv. Det er det ord, som kan sætte alt, hvad der sker i dit liv, i et nyt lys. Og det er ordet barmhjertighed. Ordet barmhjertighed. Kan Gud godt elske dig, også på de dage, hvor du ikke er alverden? Eller er der dage, hvor han siger, nu hader jeg. Løfternes opfyldelse i Jesus siger, der er ikke en dag, hvor Gud vender sig rundt og siger, nu hader jeg alle sammen. Nu kan I sejle jeres egen sø, og jeg vil ikke have noget mere at gøre. Nej. Jesus kommer for at sige, jeg elsker jer. Og jeg elsker jer så meget, at selv når I træder ved siden af, så vil jeg godt tilgive jer. Så I kan blive ved med, hvad mine børn ville gerne have det, siger han så til dem. Og det var der nogen, der ville have. Vil han virkelig være vores far? Ja, det er jo det, der er løftet på Maria bebudelsesdag. At han gør noget, som fører noget med sig. Som senere fører en korsfæstelse med sig. Som senere fører til en invitation til os. Og siger, vil du stole på, at Jesus kan gøre dig til et Guds barn? Hvis du tør sige det, ja, så er det sket. Hvor meget ydede de her 2 små drenge for det? Ikke noget. Det blev givet. Det gør det også til dig. Han vil være din far. Du må være hans barn. Han har lovet, at han vil være med dig alle dage, ind til verdens ende. Og vi skal have nadver om lidt, hvor vi skal have lov til at få en lille bitte smule brød, og en lille smule vin, druesaft, og blive mindet om, at alt det der barmhjertighed, det finder vi hos Jesus. Så kan vi stole på Guds løfter. Hele den der del af Bibelen, som fortæller, at der skal komme en, som skal hjælpe os og redde os, og som skal oprette paradis en gang igen. Hvis ikke den her dag havde været der, så nej. Men nu har den dag været der. Og den der dag. Og den der dag. Og derfor kan vi stole. Gud, han elsker dig. Og han vil dig. Og du må få lov til at være hans. Lad os bede sammen. Lov, tak og evig ære. Vær dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd.
Du som var, er og bliver en sand tre i Gud, højlovet fra første begyndelse nu og i al evighed. Amen. Og vil du komme, Helligånd, og hjælpe os til at tro det, at de løfter, de gælder også os, at Gud vil være vores far, og vi må være hans børn. Ikke fordi vi tager os sammen, men fordi han elsker os. Til dem af os, som har svært ved at tro, at en Gud, der bliver kaldt far, kan være så god, som vi siger, så bryder du igennem og lader dem vide, at du elsker os dem. Gør det levende for os. I Jesu navn.